Ja, vi skal jo have noget at klippe tommen af. Jeg har lært for længe siden, at man er nødt til at kunne dokumentere en fisketur. Det vil jeg også sende det til kæresten. Det er jo det, det er jo det. Jeg kan bare ikke trække det. Men det er typisk en overfladelaks, en træklaks, den der. Er det det? Ja, den er taget helt op i overfladen. Dunk den ene ende, så du ikke får en krog i fingrene. Eller en. Du skal nok have et par stykker. Den har ikke fået nok. Hvor ramte den lige der? Ja. Det var bær. Det kan vi godt kalde en fisk, kan vi ikke det? Det er sindssygt, mand. Den sætter meget flot, men det kan man jo ikke vide. Nej. Du kan ikke vide, hvordan det sætter. Har vi en krogløser? Ja. Okay. Den sætter rigtig godt. Ja. Jeg kan ikke stå på min ben. Min ben, de ryster, mand. Nu skal du have grisen op, så vi kan få lidt foto. Ah, det er en flot fisk. Det er en hand, er det ikke? Nej. Jo. Nej, jeg synes godt ikke, der er meget krog. Og har du tomstøj? Så kommer du. Ah! 15,8. 15,8. Finvejer den inden. Ja. 15,8. Er det det? Ja. Er det første saltvand? Ja. Ja. Ej, hvor er den flot. Er du rigtig klog. Jamen, tillykke, Erik. Så er det lige godt, vi tog op. Jeg giver midt af handen. Jeg er fuldstændig målløs. Ja. Du stod der. Så skal du bare gøre. Jeg kunne ikke gøre noget, mand. Nej, men du er nødt til at... Har du noget at måle med? byder jeg på 1,11 meter. Et eller andet skal jeg kunne sige. Prøv at sætte den hen til krogen, eller hvad her? Det er den ikke, du. Den er 1,8 meter. 1,7 meter. Så er det ud. Godt, mand. Sådan præsenterer man da ikke en fisk. Kan du nu holde den ordentligt? Ej, kæft, Ej. Jeg skal lige om på den anden side her, så jeg får lidt sol ind den rigtige vej. Hvis du kan flytte den der. Så. Nå, så er det så, vi skal have præsentation. Det er ikke at præsentere en fisk. Det er jo oppe i begge arme, du ved. Det er ikke det. Det er så stort som en rådyr, mand. Så er det. Ja, flot. Jamen sådan er der at fiske i Simplex, Erik. Det er din største, ikke også?